Kilden Kalif Omars pagt med de kristne indeholder en række krav til de kristne om, hvordan de skal gebærde sig i det nu muslimske samfund i Mellemøsten. Det kan man blandt andet se i citaterne, at vi ikke vil fremvise korset på vores kirker, eller fremvise vores kors eller hellige bøger i muslimske gader eller på deres markedspladser, og at vi ikke vil undervise vores børn i Koranen. De kristne må altså ikke give udtryk for deres egen religion udadtil, men de må heller ikke påtage sig den islamiske religion, før vi har konverteret til den selv. Det centrale budskab i teksten er, at kristendommen skal underlægge sig det muslimske overherredømme, men det vises også, at der er en vis form for religionsfrihed, da man ikke bliver tvunget ind i islam. Yes. Kilden er udformet som et brev fra de kristne til muslimerne, og det er ligesom en måde, hvorpå muslimerne sådan kan formå at i citationstegn lægge ord i munden på de kristne. Så de går ligesom ind på de kristnes banehalvdel og sikrer sig, at kravene bliver, som de er beskrevet her i teksten, for at det bliver til fordel for muslimerne. Der er også en vis form for manipulation fra muslimernes side, fordi muslimerne ligesom forsøger indirekte at overbevise de kristne om, at de selv er gået med til at lave den her aftale. Og det kan man se øverst, hvor de starter med at skrive, og vi lavede denne aftale med jer. Og allernederst, hvor der er et lidt længere citat, hvor hele teksten slutter af med, alt dette lover vi at overholde på vegne af os selv og andre kristne, mod at få beskyttelse fra jer til gengæld, og hvis vi bryder nogle af betingelserne i denne aftale, så mister vi jeres beskyttelse, og I er fri til at behandle os som fjender eller oprørere. Og her giver muslimerne ligesom udtryk for det her med, at de gør det for de kristnes bedste, og at de gør det for at beskytte de kristne. Altså at lave de her regler om, hvad de kristne må i forhold til, hvad muslimerne må. Ja, og en af de store ting i det her tekst er blandt andet, at de kristne ikke må vise synlige tegn på deres tro. Og det kan blandt andet hænge sammen med, at hvis man viser tegn på sin tro, så har man et tilhørsforhold og et fællesskab gennem den kristendom, men det bliver fjernet, hvis man ikke må vise sin religion. Man udbreder heller ikke religionen lige så meget, fordi den bliver passivt neutraliseret, at man får ikke lov til at vise det og dermed sprede budskabet. Ofte vil identitet på den her tid bygge på tro, og hvis troen bliver taget fra en, så har man ikke noget at definere sig selv ved. Kilden er altså et vidnesbyrd om både religiøs tolerance og det modsatte. Muslimerne anerkender, at de kristne har deres religion, men underminerer den samtidig og vil ikke lade den religion forstyrre deres egen. Det ses blandt andet ved citatet, at vi vil ære muslimerne og rejse os i vores forsamlinger, når de ønsker at tage plads, og at vi vil svinge dæmpet med vores skralder i vores kirker, at vi ikke vil fremsige vores ritualer højlydt, når muslimerne er til stede. De kristne får altså lov til at have deres egen religion i fred, men indirekte går muslimerne ind og påvirker den kristne til at ville vælge islam frem for kristendommen. Og det gør de ved, at der i den muslimske tro ikke er nogen restriktioner andet end det islam som religion pådutter mennesket. Den kristne tro bliver altså begrænset i udførelsen af deres tro og undermineres af islam, der altid skal vægtes højest.